Jeg har været heldig, er indtil nu sluppet fri. Men man ved jo aldrig, hvad kroppen gemmer ind i. Jeg har kun nogle skavanker og så lidt allergi. Men det er jo små ting, fordi den satanste sygdom, ja, det giver os fred, når vi tror, at alt går godt, så slår lynet ned. Satanste sygdom, men vi giver aldrig op. Thank you.